that. Try this clean it out. Yeah, it's gone. On window floor. Ikke særlig rent. Og så lugter det. Se, så sidder der en herhenne og læser myre hjemme. Og hun hører ingenting. Jeg kan godt forstå, at det er så sandt det. Hvad siger du, Lasse? Vi kan godt forstå, at det er så sandt, ikke? Som Ole lige har sagt, det kan vi ikke bruge til noget. Stoppede den selv ved fejlpakningen, Lasse? Ellers skal vi lige... Og du prøver lige igen? Jeg skal lige prøve at filme. Det her gør vi lige. De er her. Det gjorde den vist ikke. Nu må du hellere lægge det rigtigt. Do you speak English? Yes. Yeah, so how many 100 crowns can you put in this?